Goddag, jeg hedder Carsten Kilde. I den her korte video vil jeg fortælle lidt om, hvad der er specielt med refleksværsokker. De er strikket af en patenteret tråd, som indeholder mineraler. Disse mineraler øger blodcirkulationen i fødderne. Så hvis du har kolde fødder, så får du varme fødder. Har du for varme fødder, så får du kølige fødder. Har du problemer med nervesmerter, altså neuropatismerter, kramper, uro i benene, så vil du opleve en reduktion af disse. Sokkerne er lavet i to forskellige variationer, den tynde, klassiske sok og den tykke, sådan pendanten til tennissokken. Begge to fås både i sort og natur. Sokkerne de er også lavet, så de er belegnet til diabetikere, det vil sige, de er meget bløde og elastiske oppe i anklen, og der er ikke nogen syning ud i tåen, der kan genere. I øvrigt, så kan de mineralerne, de bliver i sokkerne i hele strømpens levetid, så de kan ikke vaskes ud, og de kræver ikke nogen særbehandling.